bare kørt på den klassiske direkte stil uden de store hop og alt muligt andet. Afslapper tiden. Jeg har lagt i bilen. Og lige overskud til sidst til at lave, hvad kalder vi den? Ja, det ved jeg ikke rigtigt. Yep. Nej! Lidt vildere. Jeg tror ikke det gør det nemmere. Jeg tror ikke det gør det nemmere at grine hele vejen. That's a question. Ja. Det tror jeg, at mange af dem kun har været henne. Hvad siger du? Lukker lige ud. Og så står man lige mig. Det er 3, der står bare en vej. Lille legebarn. Ind i træet. Ui. Come on, Tarzan. Vi gav mig lige en tur. Ej, det må jeg sige, der er alligevel imponeret. Det går fremragende. Det er let og elefant. Og så irriterende, de har hængt de der ræb op, så man kan røre ind i dem med hovedet. Ja. Kunne man ikke lige fjerne det ræb? Ja, præcis. Det er jo ikke en del af forhindringen, jo. Det var faktisk bare i vejen. Ja, det er det nemlig. Men det er jo derfor, man har hjelm på. Det er jo den vigtige ting. Det er det faktisk. Så man ikke får ræb i. God stil! Øj, hvor er det tæt på. Øj, når du den her! Rigtig hurtigt, væk. Problemet var, at jeg var ved at dreje ude på midten derude. Nej! Hvad sker der? Der har de ikke tænkt sig om. Det er ikke så hårdt, men det er bare lige til at stoppe det og bare se. Det var ikke meningen, vi skal lave nu. Gammel spejder. Vi andre, vi kom helt ind. Det er den her. Lidt på. Der er skateboard. Er skateboard? Det er ikke snowboard? Er der hjul under? Altså Kent. Skal vi sige, at vi stopper der? Vi har det helt okay. Ja. Tak for din omsorg, Jonas. Woohoo! Og ingen træk på vejen over. Er vi klar derovre? Vi er klar. God stil. Surfing UAE.
USA. Chick. Ja, surfer chick. That's me. Og elegant nedstigning. Det hørte sig til. Woohoo! Woohoo! Surfing chick. Det der, det går ikke så stærkt, nej. Så kan du blive derude. Jeg kan ikke gøre noget. Det kan være, at Kenneth kan. Hiver du hende tilbage nu? Nej. Værsgo ud. Surfing style. Ja, er vi sikret her, Rosløv? Det kører i orden. Ja. Tænder også lige den der fætter. Så bliver det en god tur. Woo! Hvor lang var det, den her var? 200 et eller andet. Asti afsted. Woo! Og gå ind der også. Ikke stå.